Yes, god eftermiddag. 20 minutter i 1. Jeg sidder i kø til at vente på det der varmesæk. Jeg vil kopiere mine PDF-filer. Jeg har lige en pause med at læse om kampvogn. Det ligger der på listen. Jeg vil lige læse lidt mere om computerprocessor og sådan noget. Jeg er lige ved at tage en kopi af det. Jeg tror, jeg har 2.500 af de der PDF-dokumenter. Lad os lige spise 2 stykker rugbrød med. Det er sådan nogle mini stykker her, som er hønsesalat. Lad os lige fiske en par rugbrød op af fryseren. Så meningen, jeg skulle lave varm mad i dag. Jeg ved ikke, om vi kan finde noget rugbrød nede i bunden her. Det kunne vi. Lidl har jo brød til halv pris efter frisk brød. De har også frisk bakke rugbrød. Jeg prøver at købe noget af det til halv pris. Men der er lidt koldt nu, så jeg skal ikke ned i Lidl her kl. 9:30 i dag her. Der er koldt ud. Så jeg laver bare, som jeg spiste i morges. Så du skal se bare stege 3 løg. 3 løg, ris, kajeris, tamari og sådan på tun over. Så kan vi da gøre det, så får spist nogle af de løg. Så jeg vil bare læse videre det der. Men hele tiden, jeg skal hele tiden opdatere, hvad jeg sidder og laver og forberede mig. Til næste dokument. Internetforbindelser er super langsom. Jeg uploader en masse ting nu. Ikke masse, men uploader, men tager bare flere timer nu. Så en ting skulle jeg lade være med at putte mere video oven i. Men jeg kan ikke lukke min internet nu, fordi jeg sidder også i kø til det der varmesæk. Så lad det bare uploade. Så det var i går, blev min internetforbindelse meget langsomt, da det blæste. Jeg skal nok lige have slukket min wifi-modem. Jeg sidder også og laver noget andet på min computer. Så. Det er så bare tirsdag dag. Så lige frem til weekenden. Så på fredag kan vi hoppe på bad og tage en forbedring. Så nu skal vi igennem weekenden igen til mandag. Og så holde for mine penge, så jeg stadig har min mini-opsparing mandag morgen. Så lige komme frem og så få min YouTube-penge den fredag den 24. Lige få dem. Jeg skal gemme 1000 kroner af dem. Yes. Det var jo ringe og læst om computerprocessor og hardware, så som det er så meget teknisk, og så for at få en pause på at læse om alt muligt andet, om Tyskland og alt muligt ting, så er det så udviklet sig, så jeg bare får fundet ud af, mange spændende ting der er på, mange spændende emner der er på Wikipedia. Så det var jo så computerting, computerprocessor og sådan noget. Jeg har gået lige læser dagen lige om på dagen lige på tavlen. Med det der kampvogn. Så er jeg nummer 1700 i køen, så gik lige pludselig hurtigt. Jeg skal lige se, om jeg kan ansøge om de der 6.000 kroner skattefrit i varme sæk. Det er fordi, dem der bor til leje i almennyttig boligafdeling, hvis noget af deres fjernvarme er blevet opvarmet med gas, så er man faktisk berettet. Det er derfor unge, der både kollegie,
fik også 6.000 varmesækken. Det gør det, fordi måske noget fjernvarme til deres kollega, noget af det har været opvarmet med gas. Men mit boligselskab har så åbenbart ikke opdateret deres oplysninger. Men de har delt noget i boligselskab og delt nogle papirer ud og gjort opmærksom på, at man kunne gøre det. Så jeg tror ikke, de har sagt Derrickson for at sige undskyldning for, at de ikke har, det er jo deres pligt at have de der register opdateret. Nej, de har delt der nogle papirer rundt til beboerne her. Gør opmærksom på, at man har mulighed for at søge om det varmesæk. Det har man, fordi der er faktisk boligselskabet fejl, og vi ikke har fået den varmesæt, fordi deres oplysninger til det register har ikke været rigtigt. Men de har ikke skrevet det på den måde, som at undskylder, at det er vores fejl, at bruger vores fejl, at vi ikke har opdateret rigtigt, og så derfor fik I ikke jeres varmesæk. Derfor så skal I søge nu. Det er ikke på den måde, de har skrevet det.